Vi skal kigge lidt på nogle guitarfigurer og basfigurer til Gå med dig med Nephew. Så må vi dreje den her lidt, så vi kan se gitaren her. Vi starter her i 9. bånd på pegefingeren på A-streng, siger vi. 1 og 2. Og så skal vi hernede på 11. bånd på D-streng. Og så tilbage til 9. på D-streng, så vi siger 1 og 2 og 3 og 4. Det er den første figur, den tager vi igen. 3, 4. 1 og 2 og 3 og 4. 4, 1 og 2 og 3 og 4. Det er den første. Der kommer kun en af hver figur, men nu tager vi videre til nummer 2 figur. Der går vi ned i 7. bånd. Så siger vi 1 og 2 og 3 og 4. Altså fuldstændig samme mønster. Bare rykket 2 bånd ned. En hel tone ned. Så tilbage i 9. bånd. Tag første figur. 3, 4, 1 og 2 og 3 og 4. 1 og 2 og 3 og 4. Så kommer den første figur igen. 1 og 2 og 3 og 4. Og så på den fjerde figur, som vi skal til her, der er en lille variation, så synes jeg. 1 og 2 og 3 og 4. Altså en halv tone i stedet for i 7. bånd, så er nede i 6. bånd med pegefinger. Og så springer man herfra 6. bånd op til 9. bånd igen. Der skulle lige tælles. Okay. Forfra. Første figur. 1 og 3. 4. 1 og 2 og 3 og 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 4. Det prøver vi sammen med musikken her. Går det lidt stærkt. Så tredje figur, og fjerde, og forfra. Og fjerde figur. Holder sådan her. Ringefingeren og pegefingeren, så siger vi. 1 og 2 og 3 og 4 og
femte bånd. 1, og 2, og 3, og 4, og så skal vi heroppe i 12. Hvor vi så rører på ringfingeren og langemand. 1, og 2, og 3, og 4, og så rører vi en halv ned. Og bruger ringfingeren og pegefingeren. Og jeg bruger plektor-teknikken hernede, hvor jeg holder fingeren sådan her, og så rammer jeg den ene streng med plektor og den anden med fingeren. Rul jeg lige hen til det. Men jeg vil dig mere. Det var lidt gå med dig, nephew. Herhenne, det er 2,5 minutter henne. Kan vi spille med på det her? Tag 10. bånd på B-streng. Så ned i en linje. Følger melodien. Nok om det.